Ja, du filmer. Ja, det er fint, det er fint. Jeg ser alligevel så fucking godt ud, altså. Det er jagttøj. Sygt klar til at tage på jagt. Og... Men er det ikke lidt stort? Vi skal også bare ud og kigge på naturen. Og... Nej, prøv at høre. Vi skal skyde. Det vigtigste er, at vi får skudt den af. Ja, det er fint. Vi kører nu. Fuck, det bliver godt det her, mand. Ja, det bliver så smukt. Prøv at høre, det bliver så fucking smukt. Glæder I ikke? Glæder I ikke? Jo, altså... Se det dyr bliver dræbt. Jeg tror, det bliver det smukkeste øjeblik i alle jeres liv. Og måske mit. Det vi skal bruge, det er en, som kan filosofere lidt over sådan jægerens rolle i naturen. Altså sådan en, der kan forklare, hvordan det er at stå 1 til 1 med naturen og dræbe dens vilkår. Kan du svære lidt over det? Jeg känner inte igen mig riktigt sådär i... Men altså det er jo... Grunden til, at vi gør det, det er jo, fordi vi gerne vil tematisere i filmen natur mod kultur. Elgen og dræben el, det er simpelthen den ultimative naturoplevelse. Jeg tror ikke, altså... Monsieur, det er helt sikkert på, at Jørgen er klar over, hvad der skal ske nu. Ja, selvfølgelig. Nej, det är jag inte riktigt så, för din beskrivelse är så främmande mot sättet hur vi tänker. Ja, vi er klar. Hvis det var mig, og jeg var ude i den her natur, og jeg ville da bare skyde elg hele tiden. Altså, er det ikke en fantastisk følelse at skyde en elg? Jo, det är det. Det är, jag menar, men att vara jägare, det är inte så mycket, för mig är det inte så mycket förknippat med just skottet. Ibland skjuter man inte. Men för mig är inte skottet det viktigaste. Det er det sejeste, jeg har fået i hele mit liv. Ja, det er en souvenir, det der. Hvor skal vi hen nu? Nu ska vi åka ner till en mosse som ligger här strax bort. Och där ska vi försöka smyga ut och se om vi kan få syn på några älgar. För många år sedan så gick jag i drevkedjan och vi gick och klappade och skulle trycka fram älgarna så här. Och så hade jag kommit lite framför de andra och då var jag nödig. När jag satt så här så kommer en älg och springer. Så att jag reste mig upp så, tog geväret, hade byxorna här nere, följde älgen och sköt den, ställde ifrån mig geväret och gjorde färdigt.
Det vil vi gerne, Ivor. Du vil tage os med ud og jage lidt. Vill ni följa med och jaga? Ja, det kunne være. Okej. Føler du, at du er sådan en til en med naturen, når du står derude og lader dit gevær og skal til at skyde en elg? Du får ju en väldig naturupplevelse när du sitter ute i ett älgtorn kanske i flera timmar. Kan du måske med sådan få ord beskrive, hvordan det er at tage en kugle og så lade dit gevær og så trykke på aftrækkeren og så den følelse det er, at der er projektil, som gennemborer et dyr, og hvordan det føles sådan lige det øjeblik? Ja, det är svårt att förklara det. Eller at du sådan i det øjeblik, du dræber, herre over naturen? Tager du sådan naturens magt i din hånd, når du dræber et dyr? Det er jo kæmpe dyr. Er det det, der drager jer mod at skyde det? Altså, at det er så stort? Ja, det är det ju också. Helt klart, det är ju en riktig kick när du, och spänningen när du ska skjuta en älg givetvis. Fint slagen efter den. Der er sgu en. Kan du ikke skyde den? Nej. Nu är det ju snart vår. Nu är det ingen säsong på att skjuta några älgar. Det går inte. Venlig. Sæson? Ja. Er det Signe? Er det ikke sæson? Vidste du det her? Vidste du, det ikke var sæson? Jeg synes det ikke lige meget om det er sæson eller ej. Har du set elgen? Nej, prøv at høre. Vi skal skyde en elg. Vi skal skyde en elg, ellers er fucking den, der er skrevet herfra. Mathieu for fanden. Altså Mathieu, for fanden. I hopped off the plane at LAX with a dream, my cardigan. Welcome to the land of fame, excess.